det der er vigtigt, når vi giver jer lungeredning, det er, at vi for det første, så ved vi, at vi har med en bevidstløs person at gøre. Så snart vi kommer hen til patienten, så siger vi, hallo! Hallo! Er du der? Er der nogen? Så skaber man fri luftvej. Kigger lige, om der er noget i munden, bare lige for at være sikker. Og så føler man i 10 sekunder. Man mærker efter åndedræt, man kigger efter om brystkassen den hæver sig. Og så hører man, om der er åndedræt også, tror jeg. Og så får man lige en man kender, eller en, det behøver ikke en man kender. Janne, ringer du efter hjælp? Ja. Tak. Og så siger du bare, hvor, hvad, hvem. Og så er det så vigtigt, nu hvor vi skal give lungeredning, så placerer man lige håndruden her, nede på nederste del af sternum. Og så er det godt, man har en god melodi til, så man kommer. Ja, og man kan godt lige give sig tid til at komme ind i rytmen først. Ja, godt her. Og så tæller du 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hold, så hedder jeg 32, så skal man så igen for dig fri luftvej. Hold dig for næsen. Kysser manden. Samtidig med, at man booster. Og så er vi selvfølgelig bare sammen på procedure igen. Og en hånd, hvis man har hardcore. And that's how this man became alive again. Tak til Daniel Weiss.